Sur la trace, il s'y va. Oh, dans le combé, toi, ça fucking clutch. Yes, Mohamed. Okay. At Blue, I was one shot at me hop, so this gives me a victory to the table. Jeg booster. Jeg flasher pit, han. Jeg er klar til at flasher ryk lang. Noget lang i hvert fald. Bare lang. Langt fra. Ude langt fra. Jeg ved. Ikke grav, ikke grav. Der gør han. Jeg er lang. Ikke kør ned i graven nu. Der er noget lang. Ja, jeg snakker lidt for Lucas. Jeg er T-spawn. Jeg er T-spawn. Fissen for kort. Grav. Okay, skal jeg bare smukke kort op her? Ja, bare gør det. Fake. Ja. Peter, jeg smukker frem. Banker, rækker. Det er flash. Jeg holder midt. Måske B. Jeg holder midt. Ja, ja, midt. Ja, ja, kommer der. Bum. Jeg skal lower nu her. En T-spawn, der er der. En T-spawn, ja. En T-spawn. Holder lige top. Fissen. Ja, T-spawn. Eller T-spawn. Jeg skal holde for dig, Lukas her. Holder palme fissen. For dig. Fissen og palme. Fissen og palme. Der er ikke noget palme nu. Battle lidt palme her, boys. Nej, en graven. Og gerne, de er jo lang. Jeg hører dem ikke. Jeg ser dem overhovedet. Det er ikke sikkert, det. Nej, det er også det. Jeg ser dem overhovedet ikke, Mitch. Vinden, Lars. Tygt, Debbe. Jeg kommer lidt med lang. Debbe har lang. Ja. Debbe har lang. Pas på et andet. Det er lang. Det er lang. Det er lang. Yes. Hvad er det? Ude lang nu. To ude lang nu. Endet midt. Det er bombe, tror jeg. Det er godt. Det er ikke bombe. Ikke bombe. Hvor larmer det også? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Står fint. Står fint. 4-2. 35 sekunder. Det, der holder kort. Ja, der havde ikke set noget lang overhovedet, mate. Du zoom, så er det venstre vinkel, hvis du står helt oppe ad den. Der er. Ja, det gider jeg sgu ikke. Jeg er mega over kort her. Jeg er kort her nu. Og klar. The best. Et af dark, ja. Lad os så B, tror jeg. Smukker B. Vil jeg smukker? Ind B nu, to mand. Begge. MR, hallo. Bare smukker nu her. Jeg rusher dark. Ah, nice. Kom på close port. Får det ikke ud igennem. Ja. Typ smuk. Ja, plant. Juletræ, tror jeg. Juletræ, plant. Mod venstre. Mod venstre. Port, tæt port. Han står lige under hullet til venstre. Der. Venstre, venstre, venstre. Venstre nu. Jeg kører, jeg kører. Jeg får sandt. Er der fisk ud? Nice! Nice! Tyk med et. Så I ham. Nice. Ja, jeg var nødt til at stole på jer, som slet ikke. Fuck, hvor er jeg god. Ja, det er sygt, dreng. Jeg synes, det er nice bare at stå stakket af den her. Ja, en af jer kan godt komme boot og lede, hvis der er. Vær lige klar på, at de måske vil søge inden for du har smukket mulo, så er det nice. Ja, jeg gemmer flashes til dig, så kan du spille juletræ, yes. Okay? Flash med hurtigt. Hør mig ikke bananen. Måler er det lavet. Vær lige klar på det. Smuk bu. Jeg var lige klar på det, ja. Jeg måler lige om lidt. En banan. Jeg måler kun, hvis de ligger næs. Jeg kommer til at flække ham der i kursen. Jeg gemmer min næs. Klar B. Op i gangen der, to gange. Banan clear. Smukker eller den her. Plads udgangen. Tak, bare tak. Udgang. Et HP, to mere, en low. Jeg tog dig. En til, dog. Sygt, nice. Kommer nok det lavet. Halvtag. Bunker halvtaget. Kan ikke se ham. Jeg har gangene. Flasher lige ud lip. Hold op, Boone. Hold op, Boone. Op, halvtaget. Han var Boone. Han var Boone. Boone var han. Jeg holder Boone. Han er Høbron. Nej, han død. Nej, han var Boone. Ja, motor. Han er inde på. Nice! Se der for helvede det der. Lille hund, der hopper. Jamen for fanden da. Smid lige en AK i spawn, Lukas. Hvad gør det? Jo. Vi kan sidde i smoken, hvis der er i dark. Ja, sagtens. Jeg kan gå ned og fake. Søb, du skal næsten ned. Så flash for mig lower, okay. Kom med dark, Søb. Yes. Halten. Ikke brugt nats lang. Du skudt lidt, Devin. Du burde skudt. Jeg har det. Jeg tror, jeg vil pænt mig ned og pikke lang. Jeg har brugt nats her. Mokker okay, dark indtil der. Jeg laver bytter våben her, dreng. Okay, fint. Lad os bare spille standard, så. Lad være med at gå mod dark. Jeg har ikke kørt ikke nu, med. Jeg har ikke vil du have det. Jeg tror, han spiller til højre i CT nu her. Hvad så her? Du har med. Bom. Skal vi køre liquid, mates? Ja, vi sagtens. Jeg skal have liquid. Helt ud. AB. AVP venstre. Hvor de ikke virker som midt. Tæt med os. To AVP. Løb over kort. Løb over kort. Prøv her. Der var en lang også. Jeg flasher lige ud lang her, mates. Ikke der. Prøv over kort. Jeg kom med kort. En CT. Jeg flasher CT. Ja, CT. Pinders hit, eller... Midt lang, midt lang. Flash, flash, flash. Ja, jeg flasher pion. Flash, helt op CT. Jeg måler CT. Midt lang. Der er kort. Planter til kort. Ja, smoke dyb CT. Ja, Peter har sat. Nej, han hopper over der. Kommer to kort, 100. Midt lang død. Søg to tilbage. Der er ude. Er vi gået lang? Ja. Forlod, jeg skal blod. Jamen, det er ikke engang. Planter til kort. Forlod.
Sygt at dræbe hele Shipper! Årh, hvor du god, mate. Du er så fucking klot. Jeg sværger, du lever af det der. Fokus, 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 fokus.